jeg tror måske, dem, der ikke har psykiske sårbarheder, kan have svære ved at lave grin med det, fordi de ikke rigtig ved, hvad det er, så der kommer måske sådan lidt en distance til, at man bliver lidt bange for det. Så, men jeg mener, at der skal være et glimt i øjet, og der skal være masser af kærlighed til det at have psykisk sårbarhed. Og jeg tror, det er vigtigt, at man på en eller anden måde også kan få en... Altså, det er ligesom at tage i rutsjebanen. Må alle køre i rutsjebanen og grine? Ja. Ikke? Så, og det synes jeg også lidt, at der skal være plads til os som pårørende, fordi som pårørende, der bliver de så... Nogle gange bliver man så voksen, så alvorlig, så... Så, ja, og det hele det bliver så tungt, og hvis man har en psykisk sårbarhed, så har man altså også brug for, at der kan komme noget lethed. Man har også brug for at kunne møde far, mor eller storesøster og gøre nogle sjove ting. Gå i Tivoli. Hvad er det, der gør, at man ikke går i Tivoli og griner sammen? Fordi hvis man har det svært, så har man det svært, uanset om man oplever noget godt eller noget skidt. Så jeg tror, det er vigtigt også at have øje på den der sunde side, og hjælpe folk til at sige, jamen, der er jo også en person bag den her sårbarhed, bag den her sygdom, symptommestring. Der ligger der også noget sundt, noget, der gerne vil livet, noget, der har masser af latter. Men det er måske lidt forbudt, og det er måske trængt lidt af vejen, fordi der er ikke det store overskud. Og der synes jeg, det er vigtigt at have øje på, at det også er der et sted. Hvis nu er en, der er helt formørket, og du synes, at vedkommende skal have det lidt sjovt, hvad vil du så sige til vedkommende, hvis vedkommende trænger til noget sjovt? Det er et svært spørgsmål. Jeg tror i det... Cykle en tur! Altså, jeg tror i første omgang, at jeg vil anerkende, at det er rigtig svært at være vedkommende. Fordi jeg tror også, man skal passe på med at sige, nu skal du bare glemme, hvordan du har det, og gøre noget andet. Fordi faktum er jo, at vedkommende har det hammer dårligt, eller hammer svært. Men kan man ikke godt være ked af det og være glad samtidig? Jamen, så noget af det, jeg tror, jeg ville, det var, at jeg ville... plukke en blomst, eller komme med et blad med gode farver, eller sige, har du lagt mærke til efterårets farver? Det er jo som ild, ikke? Altså, det er jo helt fantastisk. Og prøve, har du hørt fuglene? Har du været med at gå en tur? Eller kan du huske, hvad du engang synes kunne være rart? Så for at prøve at få vedkommende til at gøre noget, som faktisk er rart, og kunne være rart, så man lige kunne få en pause, fordi der er ikke nogen mennesker, der kan holde ud til at gå og have det skidt hele tiden. Så jeg tror, det også er vigtigt lidt at sige, at nu parkerer jeg det, der er så svært, låser det ind i skabet. Så kan det sidde derinde i skabet, og jeg bestemmer, hvornår det skal låses ud igen. Så man ligesom på en eller anden måde kan få lidt frirum. Men tror de pårørende ikke tit, at de skal køre deres batterier ned, til det ikke virker? Eller hvad tror de tit? Jeg oplever faktisk, at de pårørende, jeg ved ikke, om jeg vil sige, at de tror, at de skal, men de oplever, at de ikke har andre muligheder, fordi de skal stå til rådighed hele tiden. Og det handler rigtig meget om den, der har det svært. Så når det så er, at jeg siger, hvad med dig? Hvad kunne du have lyst til? Hvad kunne du have behov for? Det har jeg slet ikke overskud til. Og der tror jeg, det er rigtig vigtigt at sige, at man kan ikke redde andre mennesker, men man kan tage ansvar for sig selv. Og hvis man tager ansvar for sig selv, så hjælper man andre. Fordi hvis mine pårørende de brændte ud, så havde jeg jo ikke nogen til at støtte mig. Så det var alfa og omega, at de kunne blive ved at fylde deres overskud. Altså, de kunne få fyldt deres depoter op. Og det kunne de kun ved også at få fyldt noget på ressourcetanken, ikke? Så ved at gøre noget sjovt, og ved at få oplevet noget andet end sygdom. Og det tror jeg er rigtig vigtigt. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man nogle gange prøver at sige, jamen i aften, der skal jeg være sammen med mine venner. Og hvis de spørger til, hvordan det går med den, der har det svært, så sige, ved du hvad, det, i aften holder jeg fri. I aften har jeg fri aften. I aften har jeg placeret sygdom og de der ting derhjemme, fordi jeg har brug for at være sammen med jer, bare som ven, og ikke som pårørende til en, der har det svært. Og det synes jeg er helt okay, at man holder fri. Jeg skal spørge dig, kan du fortælle en anoreksivittighed, eller en bulimivittighed, eller en overspisningsvittighed? Jeg har sådan en, der hedder et eller andet med, at jeg har et problematisk forhold til tage selv buffeter. Det drejer sig om at spise op. Det kan jeg ikke lide. Og var den ikke sjov? Jo, det er den, Lise. Hvorfor grinte du så ikke? Jamen, fordi jeg kunne ikke høre, hvad det var, du sagde anden halvdel. Jeg synes, at jeg har et problematisk forhold til tage selv buffeter. Det er ligesom alkoholikeren, når man er fri, bare det drejer sig om at spise op. Ja, det er også rigtigt. Er den ikke sjov? Jo, det er den. Den er sød. Har du en anden en, der var sjovere? Hvor er det ikke rigtigt, kunne jeg høre? Så nu stiller du mig jo skak mat, Lise. Så bare en sjov episode, så.
Ja, man kan sige, jeg havde en episode på et tidspunkt, hvor jeg sad og snakkede med en, og så siger hun, jeg er simpelthen så glad, fordi jeg har kun spist én kage. Og så tænker jeg, okay, jamen, det er jo fantastisk. Og så siger jeg, hvor stor var den kage? Den var til 12 personer. Men hun har stadigvæk kun spist én kage, så det grinede vi så lidt af.